så gode er de nok ikke. Altså sådan fucker 100 i forhold til sådan en skrammel boring. Den boring er jo rigtig airline, det her, det er sådan en regional til. Dem her, de er også kun 3 grønne, dem er der 3 over 200, ikke? Den er så 4 grønne, også 200 af dem. Så der var et par stykker, jeg gerne ville have, men jeg må nødt til at lade dem være, fordi jeg tror, jeg kan købe dem nu. Der var de der 1700. Der var den her, vil jeg godt have. Men så vil jeg ikke købe den række, ikke så langt den her. Det er en BGB, så jeg købte de her. Køb de 4 der. Så var der en der Airbus 220 Lite, tror jeg. Så på den her, den lyder hurtigt væk. Når jeg har de der, jeg har en folder med de der i Dali, min Boeing 717, der de faktisk er mere eller mindre fyldt. Det er de her Boeing 717 her. Det er Chennai, der er problem med. Det ved jeg ikke, om jeg skulle begynde at den næsten føles. Den står på default 100%. Man kan spille også putte ned af minus 5. Jeg gider ikke at kaste mod priskrig. De har mange flere penge, end jeg har. Så nogen må lige give til Dali Chennai der. Jeg vil ikke lige slette dem, de får ikke en ny tid. Man kan også man kan kigge. Men det var lang tid siden, at det Dali Chennai har sat der 180 sætter jeg på. Så vi kan se, hvad de andre tager. Så 180. Jeg har sat prisen ned. Så der står den på 190. Vi skal helt ned i bunden. Fordi der er flere hundrede afgange nærmest om dagen. Ja, 180. Og El Sky, han tager 187. Og han tager 87. Og han tager 190. Så jeg faktisk, jeg har den laveste pris. Så lad nu bare være der. Så vil jeg tørke at begynde at kaste mod en priskrig med de alt for store der. Så der er problemer med den der tjener, så må det bare lige være sådan nu. Men hvis jeg begynder at slette de der, så får jeg altså ikke tid igen.
Hvis jeg begynder det der med at slette det, det gider jeg ikke rigtigt, fordi det er umuligt. Umuligt at få tider igen. Dali de Brugards. Så altså på ikke tiderne igen, fordi det er simpelthen så svært. Den er på... Så... Nogen må give lidt underskud. Og der den her Daily Port Blair, den er næsten helt nede. Og den har jeg så slettet nærmest fra. Så det Daily Dubai, og så skal jeg slette det der. Daily Dubai der. De Brugards. Det her om aften. Så skal jeg til at slette fire flyvninger. Så lad lige være en lille tænke over, hvad jeg gør, for det er faktisk de tider tilbage igen. Nu se, hvor lidt cargo jeg har. Selvom jeg har dumpet cargopris. Så om jeg prøver at rette nogle af de der hop til Patna Delhi, der er nul business. Men der er også rettet her nogle dage, så det tager jo 3 dage. Det tager over 3 dage. Så vi lige tage en pause nu. Og lige uploade video. Så uploader jeg ikke det her endnu. Jeg skal lige uploade der til, jeg tror ikke der er TV-avis lørdag, men jeg kan prøve. Jeg kigger også ikke træet på det der. Oh. Så skal lige uploade de her 5 danske der. Så det smager godt, det der flæskesteg. Jeg skulle sagtens købe sådan et, og så skal jeg ud i 3. Det kan jo godt holde sig til at købe en til 35 og så gemme til 2 dage. Og sådan 3 store skiver. Man kan også finde pakke, der er 4 skiver i, så kan man så gemme 2. Så jeg vil lige uploade det danske. Og så uploader jeg det her bagefter. Så er vi nødt til lige at kigge. De der hop må gå i gang med en ny hop i morgen. Hydrabat eller et eller andet.
in den Hub. Og vi har også gurabati. Min gurabati op. Og man er selvfølgelig også måtte kigge det igennem på det. Bare når det giver underskud, og så kan man slette nogle flyvninger. Så det er jo med til at spare mig nu, så kigge det der igennem. Jeg kan ikke engang huske. Der er jo de der piger her. Skulle have været til den gang, om den er komplet. Og Rimmerbat, Kortip, Hoptech. Mobbag er ved at lave. Gurabati. Jeg tror, der mangler et par stykker der. Nu er der papir på os. Banker lurer, der er problem. Og Hydrabat. Også. Så der er de to der. Hydrabat er en level load. Så skal vi kigge Gurabati igennem i morgen. Også Hydrabat, du må kigge dem igennem også. Hydrabat er level 8. Du har været til det ligesom Korti. Så giver Gurabati, det er den der. Gurabati, det er den, der har de der Dasodi, tror jeg. Der er de der Dasodi, der fucker i. Så vi skal også lige lave sådan en, har vi også de her Empire putte i. Jeg har lavet nogle flere der. Jeg ved ikke, om det er ikke sikkert, de flyver endnu. Det gør de ikke. Så kan ikke rette den før, de flyver. Derfor kan jeg godt lige gå dem igennem. Det er ikke så stort en hop, den her. Man kan gøre det samme, lave sådan en hangar. Kontrol V, lave sådan en hangar. Og så smider vi sådan en 400 BKB ned. Putter den i hangar Gurabati. Og så en 500 BKB. Kan vi ikke. Jeg tror, når vi er blevet flyttet her nu.
klikker, fordi jeg er ved at være træt nu. Fordi vælge en anden, ikke? Altså, koster også penge at putte og kabine i. Jeg kommer til at vælge to fly. Må lige se, hvad jeg lavede der. Nej, det skal sgu være. Den anden er på vej et andet sted hen. Nej, jeg kommer til at vælge to. Så putter lige en tilbage i min 500 folder. Sådan en der. Må vi lige kigge på i morgen. Så kan vi starte nu med at uploade mit danske app, så de er bagefter. Og et andet der. Sådan nogle dyr kan jo godt lide cola og sådan. Jeg skal lige kigge efter, inden jeg drikker, om der er noget.